Yo. Kirken fuck med kriminelle til det sidste. Vi har det godt. Kirken fuck med kriminelle til det sidste. Har det godt. Så fuck det hele med snow. Har du fået nok? Kan du se mig nu, bro? Klik, klik, guns, bitch. Klik, klik, guns, bitch. Gangs og crib. Har du fint? Har lige spist? Vi har lige et, så vi spiser det rot. Har du fået test? Så test igen, jo det godt. Men hvis du ikke tester igen, så lad være. Blot, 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 blot. Crib gangs the world. Giver ikke en fuck, jo fuck det her. Fået nok. Giver ikke en fuck, jo blot. Gangs the crib. Enemies is getting killed. Don't give a fuck with G-Unit. Crib blood. Haru, don't give a fuck what. LA in this bitch. LA in this bitch. Giver ikke en fuck. Jeg synger på det godt. Jeg synger på det godt. Har en datter, hun giver den op. Hun er en gangster bitch. Og min søn, han er en kong. Giver ikke en fuck. Har lige vundet. Hvad vil det sige? Hvad er det on? Har det godt? Smiler til en panser. Giver min midtfinger. Skyder ham på en blok. Rider ind i ghettoen på en kokainsky. Blæser på grenen. Det er det, vi har set. Så vi har det fint. Jo, my.